relativt rolig ud her. Ja, jeg tror, han gør det ret besværligt for sig selv her og med den her udgangsposition, som er en slags fosterstilling. Det ser også ud som om, at de har et ben inde i gyldebetrækket, og det gør det virkelig specielt. Og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Med mine to søde tortilla og Timmy og Laban. Og snusfinden er faktisk sådan lidt af en lumsesag, skal man vide. Så må vi bare håbe, han er mand nok til at håndtere det. Og han trykker igen på snus, Stefan. Kan godt nu ind i en fatal snusspiral. Det er ikke helt godt. Nej. Og så får vi mor på banen. Nu skal du altså op. Jeg går nu. Hallo. Og så går mor ind. Hun kommer helt ind på værelset og trækker gardinerne fra. Og så er det en dynetrækker. Se, så kom op med dig. Ja, umiddelbart ser det her jo ret nådesløst ud, men måske er det faktisk også.